Altså for os har den primære årsag til at investere i en ergotrainer været fagligt. Vi havde et behov for at opkvalificere vores tilbud til især de vederlagsfrie patienter og de patienter, som var faldtruede. Vi synes ikke, vi havde et kvalificeret tilbud til dem, så det var ligesom den primære grund til det. Og når det så er sagt, så er det jo klart, at det skal sættes ind i en økonomisk kontekst. Og så det vi har oplevet på klinikken, det er, at vi får flere patienter, som kommer med gang- og balanceproblemer. Vi oplever, at de patienter, som går hos os og som gik hos os i forvejen, at de får flere behandlinger om ugen, end de gjorde tidligere, fordi vi nu har et kvalificeret tilbud. Og så fastholder vi også de patienter, som der har gået hos os. Så vi tror simpelthen på, at vi får en længere levetid på de patienter, vi har gående på klinikken. Som noget helt nyt, så har vi faktisk oplevet, at vores fysioterapeuter de begynder at bruge ergotrainer på en ny og anderledes måde. Vi har patienter med overbelastningsproblematikker, tendinitter, akillesproblematikker, hælespor, som de begynder at bruge. Så nu er det ikke længere kun vores neurologiske patienter og faldtruede patienter, som der bruger den. Og vi skal nu til at arbejde med løbebuksen Levitate, for at se, om det ligesom kan give et ekstra løft i komforten for de brugere, der bruger den del af det. For os har vores tilbud gjort, at vi har haft nogle borgere, som har gået i en kommunal neurogruppe, som er sådan en gruppe for borgere, som har neurologiske påvirkninger, senhjerneskadet typisk, som har fået noget særligt støtte af en kommunal tilbud. Det er så nu, at de koordinatorer, som står for det, de er blevet så glade for vores tilbud, at de nu sender alle deres borgere herop. Og det har jo gjort, at vi har øget vores volumen med en 8-10 patienter, som så kommer på klinikken. Altså en af de bedste ting ved at arbejde med ergotrainer er, at det giver at det er meget synligt, hvad for et fagligt løft vi får. For eksempel Mikkel, som der går her i baggrunden, er slet ikke til at genkende. Altså han var meget dårligt gående tidligere, og han kunne godt gå uden hjælpemidler, men det var meget dårlig gangkvalitet og med en stor faldrisiko. Og nu løber han med hjælp af det her 10 minutter ad gangen og i løbebåndet, men uden nogen faldrisiko, og han får presset sit kardiovaskulære system på en måde, som han aldrig nogensinde har gjort før. Og det er så den afsmitning, at han rent faktisk, når han så er færdig med træningen her, kan gå meget længere og med meget mere rank holdning og en meget bedre fodafvikling i sit private liv. Og altså, det er jo det, der bærer hele investeringen. De typiske øvelser, som vi bruger på den, det er, som Nicoline laver lige nu, så er det løb og almindelig gang, vendinger, balanceøvelser. Vi kan jo, det behøver jo ikke kun at være på løbebåndet, man bruger det, men tage nogle forskellige balanceredskaber med ind og bruge det i den kontekst, at lave nogle baner, så de skal frem og tilbage på dem. Styrkeøvelser, rejse, sætte sig, lunges, dagligdags aktiviteter op og ned fra gulv. Vi bruger det faktisk til alle patientgrupper. Det er lige fra løberen, som gerne vil øge distancen, men måske er kommet til skade og haft en korsbåndsskade eller et eller andet med foden, eller overbelastningsskader, så kan vi tage noget af loaden af dem og så putte dem i. Og det er neurologiske patienter, som har, det er CP, Parkinson, sklerose, apopleksi, altså mange. Udover det, så kan vi også bruge den til rygpatienter ved at tage igen noget af loaden af. Hvis det for eksempel er en overvægtig eller en kolpatient, som er overvægtig, putte dem op i den. Så jeg synes faktisk, det er alle patientgrupper, vi kan bruge den til. Jamen, jeg synes, den her den er meget nem at bruge. Den er meget brugervenlig, og
Den kræver ikke sådan super meget af os som fysioterapeuter. Det er bare at klikke patienterne op i det, og i nogle tilfælde kan de også gøre det selv, så den er jo meget brugervenlig. Og så gør den også, at vi kan presse de patienter, vi har, dem kan vi presse meget mere end hvad vi ellers kunne på en kondicykel eller en romaskine. Så jeg synes, den adskiller sig ret meget. Og så i forhold til nu apopleksipatienter, de skal jo gerne træne 3 gange om ugen med et interval af 30 minutter, og det gør jo, at vi bruger 2 minutter på at klikke dem op i systemet, og så kan de faktisk bruge næsten de der 30 minutter og 25 minutter på at træne, og det er jo de kliniske retningslinjer, de går ud på. Så det gør jo både, at jeg som fysioterapeut, men også som patient, er, at vi går ind i forhold til de kliniske retningslinjer og kan bruge det, og det er jo en kæmpe kvalitet både for mig, men også for patienten og den livskvalitet, de skal have.